Vi skal nok have lavet det sådan, så de kan komme op ad gågaden her. Hvis vi lige trænger lidt ud til siden her, så de kan komme op igennem gågaden, så kan vi se, at Oddergarden er ved at være her. Og Allerborg, der går ind i, det er ham, der har stået for det her i rigtig mange år. Så kommer Oddergarden. Lige efter Oddergarden, der har vi DOI, Lejr Virke. Det er da en af Lotte, der lige pludselig har presset sig ind der, eller hvad? Og der har vi nok det ældste medlem af DOI, Lejr Virke. De har simpelthen valgt at udstille alt, hvad de repræsenterer dernede i DOI i år. Det er rigtig dejligt at se. Så har vi gymnastikafdelingerne, det er IGF Gymnastik og Oddergymnasterne, der er samlet her. De har selvfølgelig oktoberfesten med. Det siges, de kan bære 10 fyldte ølkrus per styk. Jeg ved så ikke med dem, der kommer efter pigerne, om de også kan bære 10 ølkrus, men man kan lade det komme på en prøve. Ja, det er kaptajn Jespersen, vi har stående i front der. Og vi må vist bede gymnasterne om at hurtigt løb fremad. Så har vi roklubben, og er det Juliane i landet, vi har forrest i dag? Juliane ror jo finale i morgen i OL i London. Noget, der i øvrigt kan følges nede ved roklubben efterfølgende. Så har vi aktivitetsudvalget, der har vi både cykel, håndbold og fodbold samlet. Så har vi Powerhouse også. Og de er sammen med Odder-revyen jo. Og så skulle det vel ikke være oldtimerne, der kommer her til allersidst. Ganske som vanligt. Se, nu kan man måske godt undre sig, hvorfor vi står en flok mennesker heroppe og skal kigge lidt på det, sådan lidt over gadeniveau. Og det handler jo egentlig om, at vi har samlet med god velvilje fra det lokale erhvervsliv en pulje, som vi udbyder til dem, som der går mest ud af blandt andet udsmykningen i teltene, men også i forhold til dem, som der gør rigtig meget ud af selve optoget. Og vi lader selvfølgelig også påvirke af den stemning og den begejstring, som I publikum I udviser, når det er sådan, at de passerer her. Hvis jeg skal præsentere dem, som der er deltagere i det her dommerpanel, så har vi yderst fra venstre her, så har vi Johanna fra Matas.
Vi har Arne nede fra Kvickly. Så har vi Tove nede fra Sparekassen Kronjylland. Og så har vi vores borgmester og repræsentant for Odder Kommune, Elvin Hansen. Og derudover så har vi blandt andet Køge Odder og Probiler, som deltager i forhold til bedømmelse af de her og spytter penge i kassen, som udelukkende og ubeskåret går til belønning af de bedst udsmykkede telte og optog.